Hvordan kan kloden producere nok fødevarer til alle disse mennesker i fremtiden? Kan vi inddrage mere jord til opdyrkning? Kan vi øge høstudbyttet på den jord, vi allerede dyrker i forvejen? Er der brug for, at vi ændrer vores kostvaner? Der er mange problemstillinger, vi står udenfor. Der er blandt andet sult og underernæring, fattigdom, stor befolkningsvækst, ikke nok landbrugsareal, høstudbyttet, kunstgødning, urbanisering, biobrændsel, økolandbrug, for høj kødbrug. Milliarder af mennesker sulter i dag, og vi bliver endnu flere mennesker på kloden i fremtiden, hvor verdensbefolkningen vil være vokset fra det nuværende antal i dag, som er på 7 milliarder, som vil stige til 9,5 milliarder. Der bliver produceret nok mad, men det som faktisk er hovedpunktet er fattigdommen. Det ses meget i ulande som Asien, Indien, Indonesien og Afrika. Der er milliarder af mennesker, som sulter rundt i verden, som ikke får nok mad. De lande er det, som der har meget dårlige jord at dyrke i, og i hvert fald i forhold til en dansk jord, som er meget frugtbar, indeholder meget af essentielle næringsstoffer, er det ikke Men det er helt klart fattigdom, som er den dominerende problemstilling. Årsagen til det er, fordi fødevarepriserne stiger og stiger. For at udrydde fattigdommen kræver det, at vi øger landbrugsarealerne, som kan producere føde nok til alle, og ikke mindst adgang til fødevarene. For eksempel, ligesom her i DK, har vi fået en ny lov med, at der skal være mindst 10 meter mellem å og mark, så en gødning af inficerede stoffer, altså kvælstoffer, ikke løber ned i åen og laver en forurening. Det som vi har undersøgt med vores lille projekt Stavis Å. Men det som også skal have med er vores biler. Vi skifter vores olie og benzin ud med første generation teknologi af biobrændselstoffer, som er korn, rasp eller linje, af bioetanol, som for eksempel Men det som også skal have med er vores biler. Vi skifter vores olie og benzin ud med første generation teknologi af biobrændselstoffer, som er korn, rasp eller linje af bioetanol, som er baseret på majs og sukkerrør, og biodiesel. Det kræver også landbrugsarealer og gør også, at prisklasserne er stigende. Der er sket en meget stor stigning af kødforbruget på verdensplan. Det er endnu en forhindring af vores produktion af mad. Man mener, at det skal skæres ned. Det skyldes, at når folk de bliver rigere, så har man råd til kød. Men det, som der er problemet med det høje kødforbrug, det er den mad af blandt andet vores kornprodukter, som vi skal fodre dyrene med. Den energi går til dem og kun dem. Det høje kødforbrug kan også være en stigende til sygdomme som kræft. Alt det her kræver, at vi skal ned på alt, så vil det hjælpe lidt på de problemstillinger, vi står overfor. Vi kan øge udbyttet af landbrugsareal, og hvor mange hektar kan man i teorien dyrke på? Er det realistisk at komme op på den teoretiske mængde landbrugsjord? 1,462 millioner hektar på verdensplan kan øges til 3,848 hektar. Det er ikke realistisk, da det vil kræve, at vi inddrager alle gæringsarealer, regnskove, savanner og byer. Dette må ikke blive større, men det viser sig, at landbrugsarealer kun er øget med 5%. Noget af arealerne er gået til savanner på grund af overdyrkning, byer eller skovrejsning. Men
Vi kan lave en stigning af udbyttet, hvis det årlige udbytte stiger med 3% per areal. Det her vil nemlig gøre en forskel, og det vil gøre, at vi kommer et skridt tættere på at kunne overvinde vores sult. Men dette afhænger blot af visse faktorer. De fleste faktorer kan man justere og derved øge udbyttet. Man kan fx kunstvande, man kan etablere klimaet, og man kan ændre de genetiske egenskaber i planten. Jordens frugtbarhed, klima og jordens ejer af talentet, eller jordens ejer til at passe jorden og planterne, er meget vigtigt. Det vil sige, at landejeren skal dyrke sine marker både med den konventionelle metode og den økologiske metode. Og hvis man kan udvikle de mere frugtbare landbrugssystemer og udvikle nye produktionsperioder, som for eksempel maskiner og gødning, ligesom den grønne revolution, som startede i 60'erne, ville det gøre en stor forskel. Fødevareproduktionen er faldende, men vi skal øge fødevareproduktionen med 70%. Vi skal fordoble verdensproduktionen af kød, men for at vi kan løse det her, bliver vi nødt til at investere i landbrug og investere meget mere i den faldende udviklingsbistand. Vi skal også øge landbrugsforskningen for at løse sikkerheden af fødevarene.